på tredjepladsen har vi en pige, som turde at stå helt alene ude på gulvet. Og hun hedder Camilla. Og hun var finalist nummer 9 med 3 jern. Så er hun, Camilla. I må godt klappe lidt mere, Camilla. Så flot. Nå, er I andre spændte nu? Ja, det kan jeg godt forstå. Så var der nogen også, som sagde, at de ikke fik boller og varm kakao, og nogen var sulten, så var der nogen, der selv havde mad med. Så skal vi ikke sige, andenpladsen går til Koldskål. Stort tillykke til jer. Og Annette, hun er rigtig fine præmie med. Og så bliver det spændende. Er I spændende? Fordi på førstepladsen, der har vi Niklas, Mario, Su, Anne, Kolde, Tømmer. Skal vi lige se, at de giver et nummer? Så er det tomgang.